over i 10'eren med domino-effekt på VHS. Vi følger den i. Den bliver træls at komme ud om den her. Bare holde benene lige, du har stramme mål. Op ad trap. Og så har Andy, han har lige fikset sådan et rigtig fint hjerte her. Det er fint, synes jeg. Det er Morten. Og så på hjertet, så fortsætter den bare rigtig fint. Yes. Prøv lige at passe på, du. Hvad så? Stol. Foto. Og så kører den bare rundt. Er I klar? Hvad? Hvor fanden er Morten? Slummer! Steffen, vil du have jern? Vi skal lige have Morten. Er du klar? Go for it. 3, 2, værsgo. Åh, det er klart. Åh! Nej. Nej. Steffen, prøv lige at gå væk. Ja, gå for det. Og så Malene, hvad synes du om den? Malene, du kommer på YouTube? Så er lille høne. Yes. Vi siger tak for i dag.